dig. Jeg hedder Dorte Bak. Velkommen til min kanal her på YouTube, hvor jeg deler videoer om strik, strikketeknik, begynderstrik, strikkeglæde, men bestemt også andre videoer, bolig, genbrugsglæde og især hverdagsmad. Jeg håber, du kan lide indholdet her på kanalen. Husk at like mine videoer, hvis det er noget, du kan lide og gerne vil se mere af. Og ellers så håber jeg, at du er kommet her i dag for at få lidt strikketeknik, fordi det er det, det handler om. Jeg vil i dag vise dig, hvordan man laver vendepinde med den teknik, som på godt dansk bliver kaldt for German Short Rows. vendepinde i dansk dagligdags tale. Vendepinde er en teknik, man bruger blandt andet, når man strikker strømper og skal forme hælens bue. Men det er også noget, man tit støder på, når man strikker bluser og har brug for at lave forhøjede nakkestykker. Det er blandt andet en teknik, du støder på i opskriften til min meget populære sommer tee, den der hedder Simple Summer Tee. Der er et hævet nakkestykke, som hjælper til, at hele halsudskæringen den sådan hviler flot på skuldrene. Så vendepinde er en god teknik at få indøvet. Og det er i øvrigt slet ikke så svært, som det måske ser ud eller lyder. Her vil jeg vise dig teknikken, som den laves. Jeg viser mest bare, hvordan selve vendingen foregår, fordi det er forskelligt fra opskrift til opskrift, hvor mange og hvor hyppige vendepinde, der skal laves. Nogle gange skal du lave dem side om side, andre gange skal du tælle 5 masker, 4 masker, 10 masker imellem. Så der skal man altid læne sig op af, hvad der selvfølgelig står af, i opskriften. Men sådan den tekniske gennemgang får du her. Du strikker almindelig ret hen til det sted, hvor du ved, at du skal lave en vendemaske. Og så vender du faktisk bare arbejdet om. Holder lige styr på snoren eller garnet, så du får det med om bagved arbejdet. Så det skal lige med under pinden. Og så laver du din vendemaske. Og det gør du ved at tage din strikkepind og løfte den ind under garnet. Og så løfter du faktisk bare den første maske løst af, og så kan du se, at det ligner sådan et sjovt H eller sådan et dobbelt. Så strammer du garnet tilbage. Nu ligner det, at du har 2 masker. Og så strikker du den næste maske vrang, fordi du nu er fra vrangsiden. Og der er det en god idé lige at stramme lidt til med garnet, så det ikke bliver for løst. Og så strikker du sådan set bare vrang hen til det punkt, hvor der i din opskrift står, at du nu skal lave en ny vendemaske, og den får du så lov til at lave fra retsiden. Her kan du se, hvordan den vendemaske, du har lavet, den lige ser ud. Og fra retsiden er på samme måde, det er simpelthen bare en retmaske, men stadigvæk løftet af, og hvor du strammer garnet og strikker den næste maske lidt stramt, og så fortsætter i ret. Og når du så når dertil i din opskrift, hvor du møder de her vendemasker, så skal de sådan set bare strikkes ret eller vrang, alt efter hvor du, hvilken side du har dit arbejde fra. Her viser jeg, hvordan du strikker vendemaskerne fra retsiden. Man stikker ligesom op igennem inde ved pinden. Og der er masser af fare for at stikke forkert, så du skal måske lige kigge en gang, men det er vitterligt nemt at mærke, hvornår der ikke er modstand. Så det handler simpelthen bare om at komme rent op igennem indersiden af masken. Og her viser jeg det i vrang. Der er lige et par almindelige vrangmasker her. Og der ligger min vendemaske, som jeg nu skal strikke vrang. Og det gør jeg som en almindelig vrangmaske, men hvor jeg lige sikrer mig, at jeg kommer rent ned i masken. Det håber jeg er tydeligt her. Og så rent op igennem igen, og nu har du strikket den.
Jeg håber, at det var en gennemgang, der gav mening for dig, og at du føler dig godt rustet til at gå ud og lave vendepinde på dine projekter nu. Jeg glæder mig til at se dig i næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.